0. Hej. Vi er lige inde på min server. Det bliver måske til en bakkeserver lige om lidt. Måske. Måske må ikke. Måske ikke. Måske. Det bliver måske. Og han vil Husbedvej 14. Hans kanal hedder Kalle 958H. Nemlig. Og det skulle jeg lige vide. Og skal vi bruge den her bymur til hele vejen rundt? Eller ja. Om vi skulle bruge den her hele vejen rundt? Skal vi ikke spørge sig, om de vil have en anden? Og vi chiller lidt her på min server. Og hvis I gerne vil have det til middag, når I sætter sådan, så er det bare 200.000. Sådan. Jeg kan godt lide at drille ham, kan I se. Du kigger ikke. Ja, nu tør jeg godt komme ind. Hvorfor? Du vil kunne bygge? Så jeg tænkte, du ikke behøves. Og I skal lige se min awesome spade, jeg har med chains med. Okay. Og I skal lige se min mega nice spade, jeg har i chains med. Prøv at se. Nu er jeg i normal mode. Prøv at se. Duk. Ha, er det en cool spade? Ja, jeg er bange for at bruge den. Den er hurtigere end Gravity. Det er ikke. Hey, skal vi se, hvem der er hurtigst? Christian, skal vi se, hvem der er hurtigst til at grave? Nej, vi skal se, hvem der er hurtigst til at grave. Min spade eller Gravity? Det tager lang tid. Yeah. Og hvis I kan høre noget fjernsyn i baggrunden, så er det på grund af min far, han sidder og ser en film. Som jeg ikke ved, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Og nej, jeg kan ikke rykke Christian. Skønt. Nå ja. Ved I hvad? Jeg pauser lige optagelsen, og så sidder jeg et andet sted, hvor der ikke er baggrundsro. Ja. Hvad så har jeg rykket ovenpå? Hey. Ja, jeg skulle bare lige tjekke noget. Christian. Jeg er lidt ny, men den viser ikke rød hernede. Ved optagningsstemsen. Ja, det har jeg. For den er begyndt at tælle igen. Nå. Køb det. Men hvis I kan høre sådan en blæse, så er det sådan en ny plade, jeg har fået hjem til min bærbare. For jeg sidder på en server og kører på en bærbare. Hvis det er score. Nej, jeg sparer op til en. Jeg bruger en Tak. Jeg kan godt lide, at du siger. Hvad skal jeg bygge? Okay. Okay, lad mig lige se. Så skal der... jeg har brug for en netherbrick. Giver du mig lige en netherbrick? Tak. Okay, så er det. Okay, lad mig se, hvor 1, 2, 3, 4 hen. Okay. 1, 2, 3, 4. Ja.
en støj. Ja, det skulle jeg gerne med. Nej, jeg har ikke en diamantblok. Ja, tak. Ja, det vil jeg. Fra serveren, der bliver garanteret mere. Og vi laver en ny kanal. Det havde jeg ikke glemt at fortælle. Har vi? Nå ja. Jeg har glemt som hjerne. Det tror jeg også lige, jeg gør. Jamen, jeg sætter bare lige på pause. Jeg sætter nu lige hurtigt pause, så jeg lige kan gå ind og se. Sådan. I'm back. Jeg skal bare lige tjekke. Jo. Jeg siger det til YouTube. Jeg kan hele tiden være her for YouTuberne. Forstår du det? Ej, jeg har glemt. Skrive til vores kanal. Og jeres in-game navn. Det hedder in-game. Ja, vi vil bare gerne vide det, hvem vi taler med, og hvad vi må tale om og sådan noget. Hvem vi taler med, det forstår I? Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg forstår. Ja, det vil vi faktisk gerne have, ikke? Christian, du er meget hurtig til at bygge. 1, 2, 3, 4, og så en stolpe. Ja. Ja, Christian han er den, der bygger. Jeg er den, der gør ingenting. Ja, ikke så meget som Christian. Ja, jeg filmer. Så sæt dig lidt. Blok! Christian, jeg skal lige bruge en kiste. Og du skal ikke spørge så hvad. Ja. Kiste, den er her i nærheden af den låste kiste. Der. Sådan en kiste. Jeg skal bare lige sætte den til mit gode udstyr. Så skal I lige se, hvad det gør. Og I skal ikke tage af ved det nu, tror jeg. Den kan vi. Ja, det ved jeg. Har først fundet ud det nu. Det bliver før. World hole, det skal jeg lige lappe. Nej, det var ikke et world hole. Jeg tror det var world hole. Jeg dør. Jeg troede det var world hole. Ja, helt seriøst. Det ligner det totalt meget, der bare lige kommer sådan her flyvende. Jeg vil lande på det. Og så flyver, og så lander jeg. Det var ikke world hole.
Det var bare mega komisk. Jeg bare kan flyve sådan her. Ui! Det var bare mega komisk, eller hvad? Ja. Hvorfor? Nu skal jeg så stoppe det. Nå, men... Er der noget, du siger? Vi ses en anden gang. Vi ved ikke, hvornår. Så, hej. Christian, skal du ikke også sige hej? Hej hej.